Søren Åby Kierkegaard var en eksistentialistisk filosof, der levede i 1800-tallets romantisme. Kierkegaard opdelte menneskets måde at leve på i 4 forskellige eksistensformer: spidsborgeren, æstetikeren, etikeren og den religiøse. På det nederste trappetrin finder vi spidsborgeren. Han gemmer sig i mængden og gør, som man gør. Der er mangel på subjekt, da spidsborgeren identificerer sig selv med massen. Spidsborgeren er et ubevidst vanemenneske, der ikke tager stilling i livet. På den måde lever spidsborgeren i bevidstløshed, og derfor eksisterer spidsborgeren ikke i eksistentialistisk forstand. Spidsborgeren er angst ved tanken om at tage valg og skille sig ud. Han finder tryghed i normalitet og kontinuitet. Spidsborgeren er altså er spidsborgerens liv reflekser uden refleksion. På et tidspunkt vil spidsborgeren finde sin tilværelse kedsommelig. Han vil derfor træde trinnet videre til det æstetiske stadie på eksistensformernes trappe. Æstetikeren lever altså i højere grad ud fra et fravalg af spidsborgeren end et tilvalg af sig selv. Nydelsen bliver det æstetiske princip, og han er en marionet for nydelsens fristelser. Alt bliver ligegyldigt, i den forstand, at intet vægtes højere end andet. Æstetikeren opdeles i 2 undergrupper, den umiddelbare og den reflekterede. Hvor den umiddelbare fokuserer på det kropslige, spontane og kvantitative, fokuserer den reflekterede på nydelse i sproget og det kvalitative, og han kan betragtes som tankens mand. Etikeren mener, at æstetikeren løber fra sig selv. Etikeren kritiserer æstetikeren for at mangle retning og en rød tråd i sit liv. Således reflekterer etikeren over, hvad der er godt og ondt, og prioriterer ansvar over nydelse. Etikernes noget lige retning i livet adskiller sig fra spidsborgeren på den måde, at etikeren mener, at han nøje overvejer sine gentagelser. På den måde tager etikeren altså valg. Hvor spidsborgeren ville forklare sig med, man bør, ville etikeren forklare sig med, jeg har valgt at. Etikeren værdsætter gentagelsen og bekræfter og finder sig selv gennem disse. Etikeren når på et tidspunkt til et punkt, hvor fornuften og rationaliteten ikke er nok. Han søger derfor mod det religiøse stadie, som er det endelige trin på eksistensformernes trappe. I det religiøse stadie springer vi fornuftens snærende bånd og overgiver os til den religiøse lidenskab. Den religiøse kan ligesom æstetikeren deles op i 2. Religiøsiteten A og religiøsiteten B. A er det etisk-religiøse stadie, hvor man stadig er inden for fornuftens rammer. Man er så at sige deltidsreligiøs og ser sig selv stående over for en begribelig Gud, som man er i dialog med. Religiøsiteten B er det paradoks-religiøse stadie. Her efterlades fornuften for at gøre plads til et absolut forhold til det absolutte, hvilket vil sige Gud. Man opgiver håbet om at være fejlfri og sætter sin lid til syndernes forladelse. Dette er ifølge Kierkegaard der, man opnår absolut indsigt. Kierkegaard mener dog også, at man ikke tilhører en eksistensform helt og holdent, men at man er en kombination af flere eksistensformer. Dog eksisterer man først, når man tager springet fra spidsborger til æstetiker, da man her tager valget på sig. Søren Kierkegaard.